Hej, jeg er Brian fra Green9. Jeg er gået ind i kosteskabet for lige at vise jer en lille smart lampe her, batteridrevet og på solceller. Lige nu der er der mørkt, og det er der en grund til, fordi det jeg kan vise jer nu, det er lampens standby-funktion. Det kræver ikke andet end, at den sådan set bare lige kommer op og hænge med et par skruer, men det kan jeg vise, når vi tænder lyset lige om lidt. Men nu lavede vi lige som om, at der er nogen, der bevæger sig foran den. Jeg fjernede simpelthen en post-it fra den lille sensor, som sidder her. Nu kan I godt måske fornemme, at der kommer lidt mere lys. Det smarte er, at den skruer selv ned efter 10 sekunder, hvor man ikke kan bevæge sig. Det kan jeg prøve at gøre nu. Den er lidt følsom, når jeg står så tæt på, så måske med lidt held, så skruer den ned på standby-funktionen. Men lampen er altså super nem at montere. Den kræver ikke nogen strømtilførsel andet end de batterier, der er i den. Og så den solcellefunktion, den har, så den selv lader op. Se, så gik den på standby, og lige så snart jeg bevæger mig, så har jeg strøm igen. Den skulle kunne lyse i faktisk 3 dage efter kun 6 timer i fuld sol. Og nu prøver vi lige at tage den ud, hvor der er lidt mere lys, så kan du sådan ligesom prøve at fornemme, hvordan den ser ud. Gå lige ud af kosteskabet. Det er det eneste sted, der er mørkt nok. Jeg kan se engang her. Sådan. Her er lampen. Den lyser stadig, men nu kommer vi udenfor. Du kan se her, der er de små monteringshuller hernede i bunden. Det er sådan set bare at sætte en skrue i, ind over væggen, og så sætte den ned en gang. Det kan jeg lige prøve at gøre, fordi nu har jeg fået lys ind i vores kosteskab igen her. Skal se. Jeg har en skrue her. Jeg kan finde den. Klik den på plads. Og sæt en skrue fast her. Det vil sige, at nu kan den sådan set sidde på en stolpe eller hvor som helst i carporten. Sørg for, at den får direkte sollys direkte på solcellerne, som sidder i toppen her. Og så er der altså lys lige så snart det bliver mørkt. Helt uden du skal have fat i en elektriker eller trække strøm eller kabler. Super smart. Den lille lampe som hedder Walllight, den ligger på vores hjemmeside på green9.dk. Den koster 259 kroner, og den har et varenummer, der hedder 84021. Bare lige skriv det op i søgefeltet, så finder den lampen. God fornøjelse i mørket.